Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oppan Vi er alle sammen bedste ven. Ja, hallo. Det er den britiske premierminister. Det er den russiske præsident. Der er kommet en frygtelig BV-virus ud. Okay. Det er den farlige. Ja, den helt farlige, den med grisene. Okay. Alle vores agenter har dræbt hinanden. Igen i år. Ja, igen i år. Til julefrokosten. Ja, til julefrokosten. Nej. Du skal sende James Bond afsted. Okay. Jeg gør med det samme. Ha' en god dag. I lige måde. Håber, du overlever. Jo, tak. Ja, James Bond. Goddag. Det er den britiske premierminister. Vi har brug for deres assistance, herr Bond. Okay. Der er sluppet en farlig grisevirus ud. Der skal til at blive sluppet en farlig grisevirus ud på ambassaden. Jeg skal nok udklare den. Super. Vi regner med dig, James Bond. Jeg må stå min skat. Nej, James Bond. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 James Bond er blevet frosset i ansigtet, og jeg bliver nødt til at stoppe den farlige virus. Agent 008, 9 og 10. Ja, kom i kamp. Vi skal have stoppet den farlige virus. Jamen, så... Lige derovre. Du går bare ud, mand. Sæt koden. Boksen. Hvad koden? 2013. Her så er koden af 2013. 2013. 201. Jeg stoler på dem begge to. Okay. Du kan bare køre videre. Hvad skal man bruge den til? Ja, vi kan. Det er grisesygdommen. Hvordan bruger vi den? Altså, Hvordan virker den? den er brugt til at finde sygdommen. Og den der bruger jeg til at bekæmpe den. Okay. Mange tak for det. Ja, Du kan prøve.
Hvad? Hvorfor står du på vejen? Det er fordi, man skal have noget inkognito-forklædning. Hvad fanden er inkognito for klædning? Det skal jeg forklare jer. Rosa, der kunne I se, hvad inkognito-forklædning er. Over i den der butik, der kan I købe noget af det. Lige derovre. Så har vi denne Chanel bluse. Den koster 450.000. Vi skal bare have noget inkognito, tak. Okay. Jamen, så skal I bare have den her. Så skal I bare have et spejderrum for den. Okay. Okay, det er vi ud. Kvinder skrig! Kvinde skrig, Ulve hyl! ulve hyl, Stemningen er fed gå død! stemningen er fed på dyn. Kom så an din gamle skurk! Kom så an, din gamle skurk. Jeg vil se dig gå agurk! Jeg vil se dig gå agurk. Gasgenerator, en krog. Der skal man rase. Sådan! Jamen, velbekomme. Og rigtig god fornøjelse resten af dagen. Tak. Ja, så mangler vi kun at træne. Hey, skal I have hjælp med at træne? Ja, jeg vil godt. Ja. Kom så. Ja, godt gjort. 20 arbejdinger mere. Ned med hovedet. Ja, kig mig i øjnene. Ja, det er godt gjort. Ja, det var endelig. Forskeren! Forskeren! Skud! Hvad skal han? Jamen, jeg tror, vi skal til at tage vores inkognito-trøjer på, så vi kan blive usynlige og se os ind på ambassaden. Så er vi inde. Det var godt, vi kom ind. Nu skal vi bare finde ham, der er forgiftet. Ja. Nu må vi nok hellere finde ham, der er inficeret. Og bruge det her mærkelige våben. Jeg er ambassadøren for det spartianske ambassade. Ja. Goddag, jeg er ambassadør for den tyrkiske ambassade. Goddag. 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 Det er en god fest, men kan du ikke puste den her? Jo. Bare se. Se ham derovre, han ligner en, der har fået babyrusen. Bip! Den skulle væk. Den skulle klare. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해